skal vi have en sang, der handler om noget helt andet. Og heldigvis er det Susie, der skal synge. Jeg håber også, du synger med, for det er faktisk din sang. Joe har skrevet endnu en smuk sang, som hedder Underfulde Hjerte. Skrev du den til en lejlighed? Skrev den til min lejlighed inde på Sanders Torv. Det var det, jeg mente. Nå, vi skal videre. Det er jo det, at de her sange, altså de fleste af dem er så nye, at man ikke kan huske, hvad de handler om. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvordan de begynder. Ja, men jeg fortalte dig i hvert fald, at jeg synes, det var en utrolig smuk tekst, fordi at nu er jeg jo kirkesanger, og jeg synes, der kommer nogle sætninger frem, som faktisk er sætninger, som også er i nogle af de her meget store salmer, altså det, man kalder kernesalmer. Altid frejdig, når du går, og den sinede dag. Det er de her salmer, man bruger til næsten enhver lejlighed. Det, man kalder kernesalmer. Altså det, man kan synge både til et bryllup og til en begravelse. Og det kom ligesom frem i denne her tekst, som er sådan lidt salmeagtig egentlig. Joe, du har skrevet en salme. Jeg har fucking skrevet en salme. Sådan er det. Jeg kan mærke, der er en ord, der er ved at vokse ud her. Eller også er jeg bare ved at få måne. Same. Jeg har jo været virkelig meget i kirke på det seneste. Når man får en kæreste, der er kirkesanger, så skal man lige ind og tjekke hver søndag. Sidder på bagerste række der og kigge i salmebogen. Og så skal man huske sine læsebriller, når man er inde. De er fucking små, de bogstaver. Hvorfor laver de ikke sådan nogle ordentlige salmebøger? Jeg snakker med kirkeministeren om næste gang vi ses. Hvis vi ses. Den hedder Underfulde Hjerte. Har du sagt det? Fedt. Den hedder Underfulde Hjerte. Nu siger jeg det også lige til dem. Er I klar? Ja. Fedt. I er klar. Underfulde hjerte, slugt er din glød, evigt forstummet, stemmen så blød, sommernatten stille, travrige sang, nattergalen synger for sidste gang. Gådefulde tanke, hvor kom du fra? Ud af nattens tårer, formet og klar. Elver, piger, danse med dugvåde sløv. Se på dem forlænge, så bliver du skør. Dagen er brunnen, magisk og tyst. Himlens første flammer fødes i høst. Fuglestemmer hilse den sinede dag. Kvidrende forsigtigt derudefra.
Ja, ja.